et års tid siden overraskede filmudgaven af James Dashners sci-fi-bog The Maze Runner os. De fleste troede nok, at der var tale om en Hunger Games-kopi, men selvom den har nogle af de samme elementer, så viste den sig både at være spændende og også ret original. Til sidst i filmen fik vi en ret overraskende afsløring, og der står vi nu, hvor vi er klar med premieren på den anden film i serien i Danmark til med en uge før den amerikanske. Every morning when those doors open, the runners look for a way out. And no one has ever survived a night in the maze. What happens, sir? I Maze Runner 1 fulgte vi en gruppe unge, der var fanget på et lille område, omgivet af en enorm mur og en ufremkommelig labyrint. Alt handlede om at slippe ud af fangenskabet. This is the first real clue you found. Who knows where this might lead us? Flugten lykkedes, men spørgsmålet er, om det overhovedet var en god idé. For udenfor er alt endnu værre, og en uhyggelig verden fyldt med angst og undertrykkelse. Her skal Thomas, spillet af Dylan O'Brien, og hans venner nu forsøge at overleve, og det er langt sværere, end da de var inden for muren. No one's come out of the scorch in a long time. Let's go! Go! Go, go! Three questions. Where did you come from? Where are you going? How can I prop it? Man føler sig lidt hensat til et dystert computerspil i Last of Us-stilen, hvor ingen er til at stole på, og fjenderne lurer over alt. En mystisk organisation, kaldet Wicked, styrer alt bag kulisserne, men hvad de vil, ved ingen, kun at det gælder om at flygte, når de rykker ud. What happened? Thomas, can you just calm down and talk to us? It's Wicked! Still wicked. It's always been wicked. Thomas. What did you see? Maze Runner 2'eren er lidt mere kaotisk, og verden uden for murene ser lidt mere velkendt ud. Så hvis man kan, er det nok bedst at vente til Hunger Games-afslutningen. Men det er altså først 18. november. Tonight. To the Capitol. Turn your weapons to snow.